Hej, kendt for bekendt. SPH300 CTC er en rigtig fin kulfiber 12-tommer med to svingspoler. Oplagt til et trevejssystem. Den er stabil, rigtig flot stabil, op til omkring 800 Hz. Deler du den ned ved måske 300 eller 400 Hz, så får du virkelig, hvad kan man sige, noget linearitet forbi delfrekvensen, og du kan virkelig få noget ultra lav forringning med sådan en enhed her. Den er også, jeg synes, den er helt pæn med det her flettede kulfiber, der så har fået en gang coating. Og det er jo så dobbelt svingspoler, altså to svingspoler, to tilslutninger med plus og minus af 8 ohm, altså 8 ohm per styk. Sætter du dem parallelt, så får du så en 4 ohms enhed. Sætter du dem i serie, får du en 16 ohms enhed. Man kan spørge, hvorfor skal man have en 16 ohms enhed? Jamen hvis det er, at du har to, du virkelig laver et ordentligt monster af en højtaler, og kobler de to 16 ohms enheder parallelt, så får du så 8 ohms. Så kan du få en 8 ohms højtaler i den størrelse. En anden lille fifi, en fifi ting, man kan lave, jeg synes, der er meget fed, det er, at man tager og laver to forskellige delefrekvenser. Det vil sige, at du deler for eksempel ned ved 80 eller 100 Hz på den ene, og så deler du, hvor du ellers vil dele op til mellemtonen, at sige 300 eller 400 eller 500 Hz på den anden. Og hvad der sker ved det, det er jo, at i området under 100 Hz, hvor den ene svingspol først slår til, jamen der kører vi så ned i 4 ohms belastning, og så kører lige så stille op i 8 ohm. Og det gør, at forstærkeren giver lidt ekstra, og der er lige ekstra lidt kraft fra svingspolen jo så, og så får vi så sådan et naturligt basløft fra højtaleren af. Yes. Den kan jo gå i en relativ lille kasse i forhold til det sådan en ordentlig mobbedreng her. 75 liter, så får du altså en virkelig flot, super præcis og kontant bas. Og det er også derfor, vi giver den hvad kan man sige, overskrift at lægge op til altså et koncertsalslyd, altså noget klassisk musik. For det er den virkelig god til, det med at holde styr på nuancerne, altså det med at give noget plads imellem lyden, og det er det, der er Q-værdien jo. Det er eftersvinget i lyden, og jo, når den er tilpas lav, man vil heller ikke have den alt for lav jo, fordi så begynder det at lyde tyndt. Men den kan i hvert fald holde så godt styr på det, at lydene bliver tydelige, hvad det er, der foregår. Yes, det er lige umiddelbart, hvad jeg vil sige om SPH300 CTC, og hvis den her den er for stor, så får den en 10'er. Og en 8'er, der går helt ned i 12 liter. Men dem, de kommer i en anden video. Ha' det kendt for bekendt. Og kan have det rigtig sjovt med projekterne. Hej hej.